Hvis du skulle bytte frisyre med en anden dansk musiker, hvem skulle det så være? Det skulle i hvert fald ikke være Mads Langer. Hej Christoffer. Hej Thomas. Skal du også den her vej nedad? Ja. Skal vi følges? Ja, lad os gøre det. Jeg har lige et par spørgsmål, hvis det er okay. Ja, tak. Christoffer, hvad dufter du af lige nu? Jeg dufter af en blanding af sved og røv. Ej, jeg dufter af Clinique Happy og Dior's parfume, som hedder Sauvage. Hvis du kun må bruge én citrusfrugt resten af livet, hvad skulle det så være for en? En citrusfrugt. Lime. Hvis du skulle bytte frisyre med en anden dansk musiker, hvem skulle det så være? Det skulle i hvert fald ikke være Mads Langer. Måske skulle det være Thomas Helmig. Hvilken linje eller titel fra en af dine sange betyder mest for dig? Det er måske Irony, Nobody's Perfect, Under the Surface. Hvilken øvelse hader du mest i træningslokalet? Ben, squat. Dengang Obama han kom til Aalborg, der var den eneste ting på hans rider en kop te. Ja. Hvad er det vigtigste på din rider? Det er faktisk også te, kamillete. Mig og Obama, vi har mange ting, vi er helt i synk omkring. Ja. Rød Aalborg eller rødbedejuice? Rødbedejuice. Hvorfor? Fordi rød Aalborg smager af hest. Havnebadet eller Vesterhavet? Over Vesterhavet. Nieren eller Johnny Hefti? Johnny Hefti. Skiferie eller badeferie? Skiferie. Hvorfor? Fordi jeg elsker at stå på snowboard. Hvilken sang var du hurtigst om at skrive? Hurtigst om at skrive. Ghost er måske en af dem. Hvilken sang tog længst tid at skrive? Irony tog lang tid at skrive. Vi lavede teksten om 80 gange. Christoffer? Ja? Jeg skal skrive en konfirmationssang. Ja. Har du nogle tips? Nogle tips til en konfirmationssang? Hvordan kommer jeg i gang med at skrive sådan en konfirmationssang? Du skal jo starte med at vælge en sang, som alle kender, sådan, så du kan få folk til at synge med. Ikke? En melodi, som er lidt genkendelig. Det kunne være i en kælder sort som kul. Og så skrive noget om nogle sjove historier, du har til fælles med den her person. Ja. Så det vigtigste, det er, at det er en melodi, alle kender? Alle kender, og en personlig tekst. Tak. Tak for tippet. Ja, det er så lidt. Christoffer, har du nogle ritualer, inden du går på scenen? Jeg har et ritual, hvor jeg samles med bandet, og så står vi i en cirkel. Vi har et kampråb, og så drikker vi et lille shot rom. Hvilken rom? Det er som regel en Havana. En lidt tavlig rom, men sådan det. Hvad er din bedste historie fra Jomfru Anegade? Det var måske min første tur i Jomfru Anegade, hvor jeg var i chok over, at man kunne få 2 flasker øl for 20 kroner, og så var det ellers ind på Den Glade Viking eller et eller andet, og skrige med på et eller andet Wonderwall. Aalborg-tårnet eller Rubjerg Knude Fyr? Aalborg-tårnet. Mest fordi jeg ikke ved, hvad det er for en fyr, du snakker om. Når du skal have bøf sandwich, skal sovsen så over eller under overbollen? Som man jo skal have. Når jeg skal have bøf sandwich, så skal jeg have sovs på. Solarie-Sanne eller naturlige Nina? Solarie-Sanne. Nej, naturlige Nina. Nord eller syd for Limfjorden? Nord for Limfjorden. Hvad er din yndlingskrydderurt? Krydderurt. Koriander, kan man sige det? Ja. Det er en del af ellers vandene. Hvorfor koriander? Jamen, fordi folk siger, at den smager af sæbe, og jeg elsker sæbe. Måske. Sangteknisk, hvilket omkvæd er så det sværeste at synge? Hvilket omkvæd er det sværeste at synge? Det tror jeg er et nummer, jeg lige har skrevet, som hedder Leap of Faith. At det har udgivet af det nummer, der hedder My Heart. Hvad kan du bedst lide at lave efter en koncert? Hvad kan jeg bedst lide? Altså, jeg kan jo bedst lide at gå direkte ud i bussen og drikke øl med alle i bandet. Hvad er det skøreste, du nogensinde har fået af en fan? Jeg fik engang en kage, som var virkelig, virkelig flot, men også lidt bizarre. Ej, det passer ikke. Jeg fik engang et skilt af en fan, som var i Kina, som er en babykrop med ble på, men med mit ansigt på. Det var bizarrt. Fortæl om din pinligste festivaloplevelse, men du må kun bruge 3 ord. Roskilde, stjal, telt. Jeg har lagt mærke til, at der hænger en kvinde. Kender du hende? Hvem fanden er det? Nej, hun ligner en plattenslager. Det har jeg ikke noget at gøre med. Er det dejligt at være så kendt og rig som popstjerne? Det er dejligt at være rig. Det er ikke så dejligt at være kendt nogle gange. Hej. Hvad skal du her bagefter? Det er sgu også fedt nok at være kendt. Hvad skal du her bagefter? Jeg skal hjem til København, til Christianshavn. Tak skal du have, Christoffer. Tak. Det var hyggeligt at følges ad.